Hvis det er man, jeg er så lækker, jeg er så lækker, jeg er så lækker, jeg er så lækker. Birgitte, se den gamle mand, han er et surt spektakel. Og prøv at se her. Jeg prøver at se her. Prøv at se nyheder. Prøv at se hans næse. Ja, det er for nyhederne. Ja, det er nyhederne. Bogey, grisebog. Du. Baby, se den her. Nej, den gør jeg. Den bliver fint. Ja, pille, giv et smil. La. Og farvel.